Jeg hedder Magnus, jeg er 17 år gammel, jeg bor i Holte og går på Gribskov Gymnasium. Vi er en familie på 6 personer, vi er 4 børn og så min mor og min far. På gymnasiet går jeg i første sæt, vi har biotek og matematik, og det synes jeg jo er rigtig spændende og fedt. Efter gymnasiet vil jeg gerne studere videre på DTU, og der har de jo så rigtig meget med bioteknologi også at gøre. Jeg bor jo i Gammel Holte, og der er 1 time og 20 minutter til Gribskov. Og det er noget af en tur, som man skal egentlig tage hver dag. Og det kan jo også påvirke ens liv egentlig, for hvor meget tid du har til at lave lektier, og hvor meget tid du har til at være sammen med vennerne, når der er så langt. Jeg kan egentlig meget godt lide at bruge den offentlige transport. Det giver mig tid til at tænke meget, og når man sidder i et bus eller et tog, får man tid til at slappe af. Jeg får nærmest et afbræk fra hverdagen. Jeg kan også udnytte tiden til at få lavet mine lektier, og jeg har også efterhånden taget turen så mange gange, at den ikke føles så lang tid for mig mere. Altså, der er jo ikke kun gode ting ved at så lang tid i offentlig transport, selvfølgelig ikke. Jeg har jo for eksempel heller ikke noget arbejde, for de får jeg ikke rigtig tid til. Det bliver i hvert fald meget, meget sent, hvis jeg overhovedet skulle have et. Så det har jeg simpelthen valgt ikke at gøre alligevel. Det vil blive alt for stresset for mig. Jeg var ret nervøs, da jeg startede på Gribskov Gymnasiet. Det var jo helt nyt, og jeg kendte virkelig ingen personer, altså ingen elever eller ingen voksne overhovedet. Så det var jo sådan, jeg var ret spændt første dag. Men så var jeg selvfølgelig så heldig, at jeg kom i en rigtig god klasse, og jeg har fået nogle rigtig gode venner. Jeg er generelt rigtig glad for at gå i skole. Desuden så brugte jeg hele sidste år i Thailand. Der boede mig og min familie alle sammen i Chiang Mai i Thailand. Og der gik jeg jo rent faktisk ikke i skole. Der er ikke rigtig nogle personer jeg sådan savner i Thailand. Altså, det var mest bare mig og min familie, der lavede alt muligt sammen. Og det er jo egentlig meget godt, at man ikke behøver at forlade noget sådan rigtigt. Dog kan jeg godt savne varme en gang imellem. Jeg gik jo ikke i skole i det år i Thailand, og det gjorde jeg fordi, at der var ikke rigtig noget i det for mig. Altså, jeg var lige blevet færdig med 9. klasse, og jeg skulle egentlig til at gå på gymnasiet som normalt, men så skulle vi til Thailand, og hvis man går på high school i Thailand, så kan man ikke fortsætte hjemme i Danmark, så der var ikke rigtig noget at bygge videre på. Det var kun, hvis jeg rent faktisk havde lyst, og selvfølgelig jeg hellere, at jeg ville bare tage et sabbatår og lige få slappet af inden gymnasiet. Men til overraskelse, så begynder man rent faktisk at savne at gå i skole. Det der år var ikke bare sådan over, og så var man bare tilbage igen. Det var sådan, man begyndte at glæde sig til, at skoleåret simpelthen startede igen. Ja, nu har jeg jo kendt Magnus hele mit liv, og han var min første. Jeg var ung mor, men Magnus han har simpelthen styrket mig gennem hele min hvad kan man sige, opvækst sammen med ham. Han har altid været meget bestemt ung mand, er fortsat med at være det, men også en meget tilbageholden. Man skal kende ham for at kunne vide, hvem han er, men når man så først kender ham, så kommer humoren frem, og så kommer det gode menneske, som han jo i bund og grund er, frem, og så er han faktisk også enormt kærlig, men man skal kende ham rigtig godt for at komme ind under. Og det her var en lille del af mit liv.